Hvad? Kan din bukser overhovedet komme højere? Godmorgen. Godmorgen. Hey, hvad sker der her? Hey, kom lige op. Hvad er der sket der? Så er der sket. Hvad er det, vi gør? Hvad skete der? Han faldt af snuppet. Børnetelefonen, det er Johannes. Ja, hallo, det er Arne. Jeg bliver mobbet hver dag i skolen. Ja. Mit råd til dig er, at det vil være rigtig godt, hvis du læste en bog. Hvad skal jeg? Skal jeg læse en bog? Ja, det vil jeg anbefale. Det er rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. Ja. Hej. Okay. Hej. Det er en rigtig god bog, og den vil jeg anbefale. Så den synes jeg, du skal prøve at låne. Ja. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Arne Kofod. Okay. Fortsæt god dag. Idiot, mand. En er Må vi lukke? Ja. Hvad? Er idioten Arne Kofod kommet? Sorry.